Al-Qaida og Islamisk Stat. Et overblik. Osama bin Laden og Al-Qaida. Osama bin Laden blev født ind i en milliardærfamilie i Saudi-Arabien i 1957. Han blev inspireret af Qutb, en egyptisk islamisk teoretiker, som kritiserede arabiske ledere for at undertrykke og være for påvirket af det materielle og sekulære Vesten. Bin Laden opfordrede til at genoprette traditionelle moralske værdier og etablere et kalifat, en stat frigjort fra vestlig indflydelse, hvor alle muslimer, både sunnier og shiaer, kunne forenes og leve et bedre liv efter Koranens religiøse forskrifter. I begyndelsen af 1980'erne tog Osama bin Laden til Afghanistan for at deltage i kampen mod den sovjetiske besættelse. Han var med til at rejse penge og rekruttere krigere fra hele regionen og spillede en rolle i etableringen af en arabisk styrke, der opererede parallelt med den afghanske modstandsbevægelse. De arabiske frivillige blev stadig mere radikaliserede, og deres synspunkter blev ikke nødvendigvis delt af lokalbefolkningen. Det påstås, at ideen om Al-Qaida opstod i Afghanistan i 1988. Da Sovjetunionen trak sig ud af Afghanistan, vendte Osama bin Laden tilbage til Saudi-Arabien. Han betragtede det som en sejr, at hans arabiske hær havde medvirket til at smide en fremmed magt ud af et muslimsk land. Så da Irak invaderede Kuwait i 1990, var han overbevist om, at denne konflikt burde og kunne løses uden vestlig indblanding. Da Vesten rent faktisk blev indblandet, kritiserede han regeringen for at tillade, at amerikanske tropper blev stationeret i Saudi-Arabien. Hans åbenmundede kritik af den internationale koalitions tilstedeværelse førte til, at han blev udvist, og i 1992 gik han i eksil i Sudan. På grund af terroristaktiviteter pressede USA den sudanesiske regering til at udvise ham. Bin Laden kunne ikke vende tilbage til sit hjemland, der havde frataget ham hans statsborgerskab i 1994. Så i 1996, da Bin Laden blev tvunget til at forlade Sudan, vendte han tilbage til Afghanistan. Det var omkring dette tidspunkt, at Al-Qaida ændrede karakter og blev en mere etableret gruppe. Indtil da havde Bin Laden kæmpet regionalt, men da det ikke var lykkedes ham at vinde lokal anerkendelse, vendte han sit fokus udad mod USA og retfærdiggjorde det med den amerikanske indblanding i Mellemøsten. I 1998 bekendtgjorde Bin Laden formelt Al-Qaidas nye strategi med vægt på anti-amerikansk retorik og en opmuntring til angreb på Vesten. Angrebet den 11. september. På tidspunktet for angrebet på World Trade Center var Osama bin Laden ikke en central skikkelse i hverken Afghanistan, Mellemøsten eller Nordafrika. Han var forvist fra sit fødeland og var flygtet langt væk til det nordvestlige hjørne af Afghanistan. Angrebene den 11. september svækkede bin Ladens og Al-Qaidas stilling yderligere. Alle muslimske politiske ledere fordømte hans handlinger, bortset fra Saddam Hussein, der dog udtrykte sympati for ofrene. Religiøse ledere fordømte også angrebet. Bin Ladens ideologiske drøm om at forene muslimerne i et kalifat syntes fjernere end nogensinde. I kølvandet på 11. september. Selvom regimerne og civile aktører i Mellemøsten og Nordafrika havde isoleret Al-Qaida, påvirkede angrebet på World Trade Center bevægelsens styrke. Al-Qaida blev øjeblikkeligt genstand for en verdensomspændende opmærksomhed fra politikere og massemedier. En række radikale figurer og isolerede politiske grupper erklærede sig som en del af Al-Qaida for at styrke deres ry. Det skete på trods af, at bin Laden først påtog sig ansvaret for angrebene 11. september så sent som i 2004. I 2001 og 2003, da krigen mod terror blev indledt i Afghanistan og Irak, blev den islamistiske ekstremisme yderligere konsolideret. Tilstedeværelsen af en fremmed aggressor skabte en fælles fjende, som folk kunne samles om at bekæmpe.
Den øgede motivationen til at slutte sig til radikale organisationer og skabte også en fællesnævner for ekstremistiske grupper, der gjorde det lettere at ignorere deres indbyrdes forskelle. Det står klart, at en række terrorgrupper fra hele regionen overtog navnet Al-Qaida. Den algeriske militante gruppe GSPC blev til Al-Qaida i Maghreb-regionen. Forskellige bevægelser i Saudi-Arabien og Yemen blev forenet under navnet Al-Qaida på den arabiske halvø, og Al-Shabaab blev til Al-Qaida i Somalia. Al-Qaida blev et franchise af spredte grupper. Medlemmerne drog fordel af deres forbindelse til Al-Qaida ved at få øget offentlig opmærksomhed, rekrutter, træningsmuligheder og økonomisk støtte. Omvendt fik alliancen Al-Qaida til at virke stærkere. Når undergrupperne udførte voldelige angreb, tilskrev de dem nu Al-Qaida, og angrebene ville blive beskrevet således i medierne, selvom de fortsat var motiveret af indenrigspolitiske mål. Her følger nogle eksempler. En afhopper fra Al-Qaida i Maghreb stod bag Amenas gidseldramaet i Algeriet i 2013. Motivet var at presse Frankrig til at afstå fra sit militære engagement i det nordlige Mali. Al-Shabaab udførte angrebene i Kenya mod Westgate-indkøbscentret i 2013 og Garissa-universitetet i 2015. Begge var hævnaktioner mod Kenyas militære tilstedeværelse i Somalia. Al-Qaida gav indtrykket af at være en homogen og velorganiseret trussel, mens netværket i realiteten var præget af uenighed, både mellem hovedorganisationen og dets medlemmer og internt i undergrupperne. Effekten af krigen mod terror. Vestens invasioner af Afghanistan og Irak, krigen mod terror, bidrog til, at Bin Ladens antivestlige ideologi vandt gehør i den almindelige befolkning. De vestlige magter havde ikke en plan for genopbygning af landene efter de ødelæggende angreb. Derfor blev Afghanistan og Irak og senere Libyen efterladt i et magtvakuum, som destabiliserede disse lande. Sikkerhedsstyrker, institutioner og infrastruktur brød sammen, og levestandarden faldt. Bin Ladens antivestlige følelser appellerede til de mange arbejdsløse og fattige, der havde lidt som følge af krigene. Det blev let at rekruttere potentielle terrorister. Efter invasionerne sank de to lande ned i en voldsspiral. Selvmordsbomber blev almindelige, og i Irak opstod der sekteriske gnidninger. Sunni-minoriteten var blevet beskyttet af landets tidligere sekulære leder, Saddam Hussein, men landets nye shiitiske ledelse undertrykte sunnierne, og spændingerne tog til. Det understreges af det faktum, at der ikke var nogen selvmordsangreb inden 2003, men frem til 2010 menes omkring 1000 af slagsen at have fundet sted i Irak. Det var disse omstændigheder, der gjorde det muligt for det mest fremtrædende Al-Qaida-franchise, Al-Qaida i Irak, at finde fodfæste. Kort tid efter Saddam Husseins fald iværksatte dets sunnimuslimske leder, al-Zarqawi, omfattende selvmordsangreb og bombninger i landet. Han udnyttede den strøm af mennesker, der ville hjælpe med at bekæmpe den amerikanskledede koalition, og hans hær voksede. Bin Laden støttede al-Zarqawi, og selvom de to var uenige, besluttede al-Zarqawi, at det var strategisk klogt at ændre gruppens navn til Al-Qaida i Irak, eller AQI, i 2004. Bin Laden kritiserede AQI på grund af angrebene på Iraks shia-befolkning. Han mindede al-Zarqawi om, at deres fælles fjende var Vesten, og opfordrede ham til at rumme både shiaer og sunnier i henhold til sit syn på et kalifat, der skulle omfatte alle muslimer. I 2006 blev konflikten mellem Bin Laden og al-Zarqawi optrappet, og sidstnævnte ændrede sin gruppes navn til Islamisk Stat i Irak, eller ISI. Indtil videre forblev den dog under navnet Al-Qaidas paraply. Al-Zarqawi blev angrebet og dræbt af amerikanske kampfly i 2006. Da USA trak sig ud af Irak i 2011, blev den sekteriske konflikt optrappet. Den shiitiske premierminister al-Maliki holdt sunnier fra magten, og de blev i stigende grad udsat for angreb. Mange fra Saddam Husseins gamle hær
kunne ikke finde arbejde og endte med at tilslutte sig ISIL. Konflikten forværredes, og da den ikke blev løst, blev holdningerne skærpede og banede vej for Islamisk Stats udvikling til en dominerende militærstyrke. Den nye leder al-Baghdadi blev engageret i at kæmpe for sunniernes sag og etablere en ren sunnimuslimsk islamisk stat med alle midler ved at erobre territorier først i Irak og så i Syrien. Syrien og Islamisk Stats fremmarch. Under de civile uroligheder i Syrien i 2011 sendte al-Baghdadi en af sine kommandanter, den syrisk-fødte al-Jolani, afsted for at bekæmpe Assads styrker. Samme år blev Bin Laden dræbt i sit eksil i Pakistan, og al-Zawahiri overtog ledelsen af al-Qaida. Imens vandt al-Jolani støtte blandt syriske oprørsstyrker, og i 2012 grundlagde han oprørsgruppen al-Nusra. I 2013 bekendtgjorde al-Baghdadi, at ISIL ville slå sig sammen med al-Nusra med ham som leder. Han omdøbte gruppen til ISIL, Islamisk Stat i Irak og Levanten, også kendt som ISIS, Islamisk Stat i Irak og Syrien. Al-Jolani og al-Qaidas nye leder, al-Zawahiri, var bekymrede over etableringen af ISIL og beordrede al-Baghdadi til at vende tilbage til Irak, men ISIL fortsatte i stedet sine voldelige aktiviteter i Syrien. I 2014 opfordrede al-Qaida ISIL til at ophøre med at angribe andre muslimske grupper. I februar samme år forkastede al-Qaida ISIL. Siden da har al-Qaida, al-Nusra og andre oprørsgrupper generelt bekæmpet ISIL, men billedet er lidt mudret, for der er også beviser på samarbejde mellem al-Nusra og ISIL nogle steder. Mens ISIL består af mange udenlandske krigere, som det var tilfældet med de arabiske modstandskrigere i Afghanistan i 1980'erne, består den al-Qaida-støttede al-Nusra-front primært af syrere. Efter bruddet med al-Qaida har ISIL erklæret sig for et kalifat med al-Baghdadi som kalif. Takket være sin fremgang synes ISIL at have overhalet al-Qaida som verdens førende islamistiske ekstremistiske organisation. Islamistiske grupper hævder i stigende grad at være forbundet med ISIL frem for al-Qaida. I Nigeria skiftede Boko Haram for eksempel tilhørsforhold fra al-Qaida til ISIL i marts 2015. Flere libyske modstandsgrupper har også erklæret sig loyale over for Islamisk Stat. Individuelle terrorister, oftest kendt som ensomme ulve, er ligeledes begyndt at udtrykke ideologisk sympati over for ISIL. Mens angrebet på Charlie Hebdo i januar 2015 blev udført af en afdeling af al-Qaida i Yemen, var det franske og belgiske statsborgere, der erklærede sig loyale over for ISIL, der udførte Bataclan-terrorangrebene i Paris senere samme år. Som det var tilfældet med al-Qaida i tiden efter 11. september, er ISIL kommet i fokus hos både politikere og medier. Gruppen synes at have etableret sig som den nye store globale terrororganisation, og verdenssamfundet står nu overfor at skulle håndtere den udfordring.